Eller i går på jern. Lad en begge holde ikke med. Der er en, der lander ned i tunnelen. Og jeg hopper ned i tunnelen. Ja, det er jeg også. Jeg er med på. Begge. Kæmpe donor midt. 25. De er fucking seriøse, spørger mig. Der er også nogen på mig. Kvæk ham. Jeg er nødt til at dræbe ham her. Gør det. 4 sid. Han har armor her. Det har min også. Hvor så? Jo. Du skal lige 5 sekunder, okay? 5 sekunder, 5 sekunder. Hvis du har 10 builds, så bare spil 10 builds, spil 10 builds. Du vil ikke blive ramt, der er en helt nede lukket. Der er kun en op på dig. Bare dræb ham op på dig. 47. 2 væggen, 100. Bedste. Liv, 2. Nice. Gammel i hovedet. Han på dip. 100. 29. Kom, den bedste midt. Ja, kom. Ja, midt. Er det væk så op på mig, eller? Nej, jeg har en hernede. Han har 1 liv. Okay. Lyt 12, tror jeg. Jeg bliver snart med. Min mand hopper ned. Jeg popper lige væk. I mit hoved. Ja, jeg kommer. Er du godt? Ja, han rammer mig ikke. Er det blå skin? Ja. Han blev kækket før, men... 100. Blå skin. Jeg er market ind bagved. Jeg skal reload. Jeg hopper ind her midt. Kun ham. Okay. No. Jeg er bag ham. 200. Nice. 14. 29. Bokser. Han lår. Fuld pisset. Død. Under her. Hvad Fuld pisset. 100. Han maxer mig. Bare heal. Ja. Jeg kan sådan over på den anden side. Køjner også derovre. Der er også nogen i huset ved siden af, vi kan dræbe efter, okay? Ja, okay, fint. Ser du dem? Ja, lige for mig. Et liv. Eller 70 OP, 70 OP. Pas på med at hoppe ind, jeg er ikke helt på dig, okay? Ja. Jeg er søg. Jeg har ikke noget spændende eller noget. 200. Den bedste. Han løb nord, tror jeg. Er du hold? Ja. 29, 50, 70. Det der weird skin. Det der skin, jeg vil have, du skulle gifte mig. 29. På Dynamo. 17. Fuld pisset. Edu. Død. 150. Død. Den bedste. Get the fuck out. Fint, bare rulle den. 36. 28. 100. Det der lille æsken. Ja, han kommer mig. Edu. Jeg er i boks. Død. BP. Han har også ikke noget. 124 på ham, der ikke er lov. Død. En hop. Død. Vi har alt igen. Okay, kom kører af. Bare dem hop. Jeg ved ikke. Ja, I guess. Hvis vi bare dræber folk fra side af, hver sin side af, så ruller vi dem. 2 rolle. Begge har mig. Chill. Fuld piece begge. Ham nede i vandet lidt. Edu. Ja. Død. Inbox. Kommer. Den bedste. Der er nogen ude. Vi skal bare ind mod skolen, tror jeg. Død. Nice. Et liv. Han er fuld lidt. Jeg flyver. Ved survival. Jeg ved ikke om han døde. Jeg blev slået i ryggen. Det gjorde han ikke. Han er one. Kommer. Skub. Prøv at skub. Nice, VP. Vi burde kunne dræbe. Der er så mange, der er clueless på rotation, okay? Ja. Se. Et liv. Vi skal bare vinde for ham. 1700 på ham. Et liv. Jeg er et liv, bro. Du skal heal mig. Kom her. Har jeg på mig? Jeg har væggen. Vokset. 110. Ja, nice. 50 fra mig. Jeg tror, vi skal kigge, når der kommer vækstrum. Godt, midt ham er nede, han... Alle skyder på ham. Ja, vi er nødt til at kigge dem bagstrum. Hernede er et liv også. Han følger imod os. En under her. 17 gange. Ja, vi skal prøve at se, om vi kan se det samme. Et liv. Jeg gør et liv. Ham der frontzone.
Død, han død så. Ja, Nice. nice. Med et liv heroppe. Fight der. Jeg går Ja, fight her. han one. Jeg går højre, du går venstre. Du går venstre. Cracker. Poloskin er low. Jeg går bag dem. Bærs, fight. I min box. Et liv, 100. Hjælp. Kom. Bare kom ud. Jeg er ude, jo. Nice, bare kom. Jeg har flot til alt. Ja, jeg har dræbt ham. På midget. Jeg ser teamen. Jeg kommer op. Jeg går ind. Han pre-farede mig død. Nice. Pas på, mate. Der er folk over det hele. Ja, vi skal op fight. Er du op fight? Ja, jeg har den. Bare kom, vi stabale. Okay. Jet. Under mig. Jeg er i box. Nej, jeg er i liv. Giv mig floppers. Bare kom op. Vi kan få det her kill. Jeg venter på det. Ja. Bare spil af nu, så. Ej, vi skal ned og dræbe folk stadig, mate. Ja. Jeg har ikke noget shield ekstra. Jeg har et big. Kom ham herover, ser du ham? Nej, venstre, se højre side. Okay. Dræb ham. Død. Lige her også. Bader. Der er fucking mange. Ja. Fuld viset. Død. Nice. Jeg går ind i zonen. Var det balle til? Under mig. De fighter. Død. Nice, det er Hughes ham, der fighter folk. Vi skal bare gå front. Her. Vi skal få killsene. Gør blå på mig. Jeg blev fuld beam for Du må backzone. ikke dø. Jeg er oppe fight, Vi kalder, hvis du bare ikke dør. Ja, du skal dræbe folk. Du skal virkelig dræbe alle, mate. Du skal dræbe alle. Du må ikke dø, dog. Bag op i zonen dernede. Ja. Jeg er med dig. Ude mig her. Et liv. Ja. Død. Pull up på mig. Grønskin er et liv. Fedt skin. I min box. What the fuck? Jeg er one. Du må ikke dø. Front zone. Ja, jeg dør i zonen. Jeg er på dig. Vi skal alle tre kills. Du er mig. Vent, Ja, du skal til. Har du heals? Død. Ja, et big. Kom op. Han har 0 matcher. Kom one. Ayo, Paris, this shit high, boy. Let's go! Ish! Mashallah! Oh my god. Bro, Sven, we don't like 47, bro.